Goddag og velkommen til Kennys Køkken. I dag featuring Sandra. Vi har jo mødt hinanden i Masterchef og været konkurrenter. Og hvordan endte du med at ryge ind i Masterchef? Jamen, det var min mor, der bad mig om det, fordi jeg har siddet og set meget Masterchef, der var sådan oh my god, jeg vil lave det her i stedet for, hvor de dumme. Og så har hun sådan sendt og meldt nu til, sådan og så er jeg sådan, okay, og så melder jeg mig til, og så kommer jeg igennem, og så, ja, nu står jeg her. Fedt. Vi skal jo lave noget mad sammen i dag, Sandra, og vi er gået lidt klassisk. Ja, kan det du kan vi jo godt lide. Jamen, bøf. Kæmpe bøf. Og bernæse, og selvfølgelig fritter. Så vi laver bøf bernæse. Med fritter. Med fritter. Faktisk en ting, som jeg husker fra da vi var derinde, det var alt du ligesom lavede, der skulle være sprødt. Det lykkedes altid 500%. Det er ligesom om du er du kunne lave en masterclass der, så det er lidt en masterclass i frit. I fritering, men det er fandme ikke. Der er fandme mange, der altså jeg vil sige hoveddelen af nogen, der har lavet i alle sæsoner af Masterchef noget, der skulle være sprødt. Der er det 20% af dem, der lykkes, er det ikke? Jo. Det er fandme tit, der er en eller anden konflikt eller et eller andet. Ja, blevet brændt er det også. Til noget. Ja, det kan, ja, for det kan nemlig også blive en anden vej, det bliver for sprødt. Ja. Så det bliver for sprødt. For sprødt, ikke? For sort. Så i dag, der er det der er det lidt en masterclass med dig i fritering og bøf og så en lille bernæse også. En lille bernæse. Ja. Men det er dig, der er chefkokken, og jeg er egentlig bare ham, der farer rundt og filmer. Så hvad har du lyst til at starte med? Jamen, vi kan jo starte med at få smidt pomfritterne over. Ja. De skal jo starte med at koge. Så vi har sat lidt kogevand over, så vi har snydt lidt. Hvor skal de koges? Jamen, det er for at koge stivelsen ud til at starte med, så bliver de mere sprøde. Simpelthen. Og det er ikke en klassisk fejl, folk gør det der med ligesom at knalde sådan rå kartofler direkte ned i frityren? Jo, det gør man tit, og jeg forstår dem også godt. Man tænker sådan, hvorfor skal de koges først? Ja. Men det er simpelthen bare, så de bliver lidt mere kartoffelmos-agtige, lidt mere sprøde. Altså kartoffelmos indeni. Og så lidt mere sprøde udenpå. Jamen, hvad har du så tænkt dig, vi skal? Jamen, så tænker jeg egentlig hvidvinsreduktion. Den skal også sættes over? Ja. Ja. Og der har du nogle meget præcise mål i hånden der? Ja, det er meget præcist. Så der kunne I se lige præcis det. Ja. Er det ikke noget med sådan en bernæse, at den er lidt personlig i virkeligheden? Gør som I har lyst til. Ja. Men hvis man skal være sådan lidt, så er det lidt bunden af en gryde, en halv centimeter op. Ja. Alt så, efter, hvor meget man lige skal lave også jo, men måske lidt mere. Man kan også bruge almindelig hvidvin, man kan også lave den på andre måder. Ja, ja. Men man kan også bruge andet eddike, hvis man vil det. Men jeg synes, det er meget lækkert bare med sådan en hvidvinseddike. Så bliver det lidt mere sur, man skal ikke bruge lige så meget. Nej. Vi har været så heldige at få fat i sådan en tomahawk, tror jeg det hedder. Og det er vel ryggen, ikke? Tænker jeg. Yeah. Det er sådan flere stykker kød sat sammen i. Altså. Den er sgu smuk, er den ikke? Jo. Det er sådan et det er lidt et maskulint stykke kød, er det? Det var lidt normativt sagt, det der. Er jeg ude i noget kønsdiskrimination nu? Ja, det synes jeg, men du er. Det er jo det. Jeg er jo gammel, så jeg kan jo ikke helt med de nye regler. Eller ved ikke, hvad de er. Det skal du til at lære, så man er aldrig for gammel til at lære. Det kan du kun sige, fordi du... Nå, men hvis du går i gang med det kønsneutrale stykke kød, så går jeg i gang med at lave de her svampe. Mm. Hvad skal man gøre med sådan en bøf der, kan vi jo lige? Jamen, den skal egentlig bare... vi skal have en pande op på fuld skrue, og så skal den egentlig bare lige svitses af. Først bare i almindelig olie på begge sider, så smider vi noget smør på, noget hvidløg på, og så skal den tur i ovnen, så den bliver... fin indeni også. Ja. Hvor mange grader skal sådan en have inde i midten, ved du? Ah, den skal ligge, altså alt efter om man er til rødt eller medium eller hvad man er til, den skal ligge lige omkring sådan 55 grader. 54, 54. Og så er den sådan... Så er den sådan rare, medium rare. Ja. Ja. Godt. Men du får lov at stege det kønsneutrale stykke kød af. Og så... og så laver jeg nogle svampe. Ja.
Hvad tænker du, at hvad er vigtigt for dig, når du starter sådan noget kød der? Altså, det er en god stegeskorpe. Ja. Altså, det er sindssygt vigtigt. Det giver sindssygt meget smag til en bøf, og ja. Altså, den skal... Nogle gange skal man godt komme til, at der er for meget væske, ja. Eller et eller andet, eller man ikke har høj nok temperatur, så bliver bønderne blive kogt. Ja. Og det er... Så man skal have lidt sådan modighed, og så smække den der pande op ja. På den skal gerne sådan rampe op, før man smider det på. Ja. Det skal ryge lidt. Pande. Og en god pande. Ja. Det der er jo sådan en lidt tyk støbejernspande. Den holder også lidt for varme, ikke? Ja, det gør det. Eller har du noget specielt, en speciel dag fra Masterchef, du sådan husker? Altså, jeg havde en udfordring med kokken og eleven, hvor jeg var sammen med Martin. Det var sindssygt sjovt, vi lavede kokken og eleven, ja. Og jeg lavede mad, og måtte ikke sige noget, og han stod og råbte af mig, og det var, altså, det var faktisk en af de gode oplevelser. Det var jeg godt nok lidt tidligt, men... Var det i de indledende? Ja, det var i min indledende uge. Ja. Altså, jeg kom jo ind i Masterchef og begyndte at lave, altså nogle af mine første gange, der skulle jeg bare vise alt, hvad jeg kunne. Mm. Så jeg fik proppet alt for meget på tallerkenen ja. Til at starte med, især i mange af de første programmer. Ja. Og der havde jeg sådan en aha-oplevelse lige pludselig, at hey, hvis jeg fokuserer på tre ting, og så måske leger med lidt pynt, så er jeg meget godt kørende. Ja. Havde du sådan en læringsting, mens du var derinde, eller? Jeg havde en læringsting med, jeg fandt ud af, at jeg faktisk kunne nå ret meget på kort tid. At hvis jeg bare løb hurtigt nok, så skulle jeg nok nå, hvis jeg synes jeg var lidt for ambitiøs. Ja. Så skulle jeg nok nå det alligevel. Ja. Så rykker der sgu smør på. Ah, ja. Og lidt hvidløg. Og den der til kartoflerne. Skal jeg lige kigge i køleskabet, om jeg har noget... Det kan være, jeg har noget timian, faktisk. Det ville da være lækkert. Det kan du lige få herover. Hvad for en dag, synes du, var den mest presset for dig, eller mest stressende? Eller du kan også fortælle om flere af dem, måske. Vi havde en kok inde ja. Fra D'Angleterre. Og hvad den hedder? Det kan jeg ikke huske. Åh, det er også lige meget. Ja. Og der skulle vi lave kokken til, selvfølgelig. Ja. Hvad skulle I lave? Jamen, vi skulle lave noget pikvar, tror jeg, det var. Og ja. Så med noget... noget sauce til, og noget... kålskud. Og det vil jeg gerne sige. Jeg skar mig flere gange. mens han stadigvæk så bare klæder videre, og jeg... Altså... Jeg røg så mange gange bagud, og... Der var en champagne, der sprang for øjnene af mig, og det var faktisk noget af det mest stressende, jeg nogensinde har oplevet. Ja. Det gik heller ikke særlig godt. Det ser virkelig fedt ud med de der ovenpå. Lad mig bare gæsse. Ja. Den er en helt ren ovn, som du nok kan se. Kan jeg se, min ældste drenge laver også noget. Den er bedst, når man er bror. Det kan ikke lide ren ovn. Ja. Det er en meget velassorteret, organiseret skuffe. Nu er der også gemme sig noget. Kenny har ikke hørt om rumdelere i skuffen. Nej, fra IKEA. Det, ved jeg ikke noget. Det er faktisk bare et stort virvar. Jeg har desværre ikke kunnet nå det hele, men man, prøv at se her. Nu laver jeg bare sådan en... Det må hedde noget på fransk, når man binder ting ind i egen krydderurt. Une de gestion de... Précieux le verde. Jeg kan ikke fransk. Det kan jeg heller ikke. Det var da noget, jeg selv fandt på. Nå, vi skal have den her olie op på ca. 130-140 til at starte med. Den skal nemlig frites to gange. Og det er på to forskellige temperaturer. Det kan jeg nemlig huske fra et af programmerne, du forklarer. Det vidste jeg faktisk ikke. Jeg troede bare, man friterede alting med 160-70 grader. Nej. Det gør man nemlig ikke. Men det er også lært. Men altså, du fik jo... altså. Og det er det sjove ved Masterchef, det er, at nogle gange så tænker man, altså, pomfritter, altså, hvor sindssygt kan det være, men der slår de altså ned. Ja, ja. Altså, man kan stå og gøre sig omhyggeligt med alt muligt andet. Har man lavet en blød pomfrit til, så hiver det, så er det bare, så det kan du have lavet alt muligt fedt ellers. Du skal kunne lave en ordentlig pomfrit. Ja, præcis. Og det er også det, at når man så ind, altså fra, altså alle kan jo købe en pose pomfritter og smide i ovnen eller et eller andet. Mm-hmm. Men det der med at lave den ordentligt, som du gør her, det er jo faktisk kompliceret. Altså ja, det er ikke svært, men det er kompliceret. Det er ikke svært, men man skal... Man skal ramme nogle temperaturer, man skal ramme nogle
teksturer og sådan noget, som skal være rigtigt, men altså, hvis man, når man først har lavet det et par gange, så vinder, altså du ved, så ser man det, og så lærer man noget, hele tiden noget, og så er det egentlig ikke så svært. Altså, jeg gør det jo bare. Ja. Så jeg gør det uden at skade mig selv. Og så er det egentlig bare, nu ved jeg, at temperaturen falder lidt, når man kommer noget ned i. Så jeg skruer en lille smule op, og så holder jeg øje med temperaturen. Der kan du selv se, det er jo ikke bare lige at lave pomfritter. Altså nu er vi faktisk lige ved at være der, hvor, hvor de ser rigtig ud. Man kan se, at I har fået sådan, måske kan I ikke se det på film, men vi kan i hvert fald se, at I har fået sådan lidt en skal af sådan frityrestegt. Jamen ligesom om den bobler rundt ude i kanten. Ja. Og så er vi egentlig ved at være der, hvor vi skal have dem op. Ja. Nogle af dem er gået lidt i stykker, men Kenny ikke har nogen... han har en kæmpe grøde eller en mindre grøde? Jamen, jeg har ikke mellemgrøden. Du har ikke mellemgrøden. Så vi skulle have haft lidt mere grøde. Men prøv at høre, vi har jo lavet mange, så vi fisker jo bare de flotteste fra, når vi skal have Det gør man også ind i Masterchef. Det er også en anden ting, man lærer, ikke? Ja, det er det. At lave 2-3 gange så meget mad, man skal. Fordi så kan man tage det bedste af det. Og det er jo i virkeligheden lidt noget svineri. Det, nu rammer vi også nogle gode grader. Og hvad skal den så op på igen, siger du? Jamen, den skal ramme, altså gerne op på 180-190 nu, hvor vi har sådan en lille grøde. Ja. Fordi at temperaturen falder, når vi putter dem i igen, en lille smule. Ja. Så nu får jeg den op på 196 af den nu, og så ryger jeg lige igen. Kan du gøre det på øje, uden at stå med termometer, eller bruger du altid termometer? Jeg vil helst bruge termometer. Det er lidt svært at se, om en olie den er 140 eller 160 grader. Altså, så det vil jeg altid, med mindre man har en fritøse, som kan styre graderne for en. Men ellers er det at mærke lidt, den bruser jo mere, når det er, at man er højere op i graderne. Ja, men det er sådan et temperaturgame, det ja, der, det ikke? Er det. Fordi altså, man, hvis man kommer for højt op eller for langt ned, så er det, fungerer det bare ikke, vel? Præcis. Ja. Altså. De tager langt hurtigere farve her anden gang, fordi de allerede har en lille smule farve, så fordi temperaturen er højere. Og man kan mærke, når man rører rundt i forhold til første gang, man kan mærke, at de er sprøde, eller begyndt at blive sprøde, når man sådan rører rundt. De går ikke lige så let fra hinanden, så man kan godt være lidt mere voldsom. Men de skal have lige til kanten, ikke? Og så de må gerne være... De må gerne være sådan, hvor man lige overvejer, om de har fået for meget. Ja. Godt. Og nu laver vi jo igen fjernsynsmad her. Så ideelt set, så skulle man jo stå og lave tingene sideløbende på en eller anden måde og lave sovsen. Men nu ligger vi dem her, og så synes jeg, at vi skal smage dem, før vi laver bearnaisesovs. Enig. De skal bare lige køle lidt, fordi ellers så brænder vi os. Ja, okay. Og det har man prøvet et par gange i Masterchef, og så kan man faktisk ikke smage mere resten af tiden. Sådan der, det må være fint. Ja, godt. Men så skal vi lave den der bearnaise. Hvor meget... det er også lidt på øjegefyld, ikke? Jo, det er det. Og jeg vil hellere starte med for lidt hvidvin eller ekstrakt, end jeg vil starte med for meget. Det kan godt komme til senere. Yes, det kan det. Vi smager den lidt til med noget citron også, eller et eller andet. Ja. Så skal vi egentlig bare piske og på lave grader. Og hvad går man efter her? Man går efter, at boblerne skal forsvinde, og så skal den blive sådan lidt tyk. Og så kan man begynde at hælde smør i. Men man må ikke hælde smør i før, vel? Nej. Og smøren må heller ikke være for varm, er det sådan? Smøren skal gerne være cirka altså, samme temperatur som massen, måske lidt koldere. Men bearnaise er jo aldrig varm, den er lun. Ja. Nu kan man se, at boblerne begynder at forsvinde. Ja. Og gerne hellere tage den af nogle gange, end at den får for meget varme, så man kan sagtens løfte den og piske videre, uden at der sker noget. Nu tror jeg egentlig, at jeg er der, hvor jeg vil begynde at køre min smør i. Ja. Den her, den er lunken. Man kan sagtens varme den lige så stille op igen bagefter. Hellere det, end at du hælder smøren for varm i. Og hellere for lidt smør ad gangen end for meget. For ellers så skiller den, og det... Og det gider man ikke. Det er vi ikke så vilde med. Kan man godt spise den skilt? Nej. Man kan godt, jeg tror, altså, der er ikke noget, der stopper dig, men det er ikke lige så lækkert. Nej. Hvis man nogle gange kan man være så heldig, at den ikke er sådan super sæt, så kan man hælde en lille smule koldt vand i, og så kan man samle den igen. Ja. Den ser god og fluffy ud.
Den ser totalt god og flot. Så mangler vi egentlig bare at hakke noget estragon. Ja. Og så skal vi smage den til med noget, salt. Ja. Så har vi 1, 2, 3, 4 færdige til. Skal jeg rydde lidt op her, og så når vi vender tilbage på kameraet igen, så står vi med lidt tallerkener og har lavet et hyggeligt spisekøkken. Jamen, og så smager vi på. Lad os gøre det. Kæft, den ser god. Jeg har vores fælles gode ven, Henrik. Han er også vin. Han kaldes Solberg. Henrik Solkær, han importerer vin, og jeg var nede hos ham og har fået to, så nu må du vælge. Vil du smage rosé eller den her? Eller begge? Begge. Hvidvin? Hvidvin. Hvidvin til bøf. Mm. Det var ikke meget, jeg fik givet, det var. Ja, det var. Ja, det var lige Københavner restaurant fedtet nok. Ja, det bliver 98 kroner for et lille bitte glas vin. Hov, hov. Hov, undskyld. Jeg er mega glad for, at du gad at komme og lege med mad med mig, og jeg er lige så glad for, at vi også skal spise det nu. Ja. Jeg er jo noget tykkere end dig, så jeg er utrolig glad for mad. Jamen det er jeg også. Jamen du må bevæge dig måske bare mere. Jeg har sat mig ned i et hus sammen med nogle børn og en kone, og du farer rundt og ung, så du kan bedre. Det kan være, at du skal tage nogle større stykker af det kønsneutrale kød. Skål. Skål. Fantastisk. Så hapser vi og smager og snakker lidt om det, ikke? Ja. Der nede i midten. Er vi med? Ja. Jeg lavede den medium. Den er medium. Den er faktisk fint lyserød. Ja, det synes jeg faktisk, den er. Det synes jeg sgu også, den er. Den er flot. Vi ville gerne have haft den mere rare, ikke? Ja. Det må jeg også indrømme. Nu står vi ikke i Masterchef, så der er ikke nogen. Jamen, den er faktisk end os. Altså, jeg synes, den er flot lyserød hele vejen igennem. Ja, det er den faktisk. Den har faktisk en utrolig flot lyserød farve. Ja, der er den. Og den er meget saftig. Juicy. Den er rygende varm, kan jeg da se. Det damper. Den er rigtig lækker. Og man kan sige, at den her bøf bernæse, den har altså fået nogle tæv igennem årene, har den ikke? Og altså særligt med knorbernæsen og rigtig billigt, dårligt kød. Ja, eller sådan en hakkebøf eller noget andet. Lidt. Ja, lidt. Det er lidt lun, det hele. Det er sådan en lun lille lækker. Det er en lun ret. Ja. Man brænder sig ikke på tunge, som man spiser hurtigt. Men det er også irriterende. Ja, pisse irriterende. Og nu bliver det sådan lige med MF her. Det skal det være. Jeg skulle lige have lov at komme ud i. Er den der? Det er meget sjældent, at vi spiser oksekød hjemme, fordi at, jeg er den eneste, der gider at spise det. Mm. Altså sådan noget bøf her, ikke? Min drenge kan ikke lide det, og min kone er vegetar. Ja. Men jeg elsker det. Altså, det må jeg altid stå. Det gør jeg også. Men jeg synes, det skal være noget. Altså, så skal man hellere lade være at spise særlig meget af det, og så skal man købe noget mega fucking dyrt, lækkert, ordentligt. Enig. Ikke malkekvæsbø. Ja. Dansk. Økologisk. Ja, og ikke fra malkekvæg. Altså, det ved jeg ikke, om man kan lave godt malkekvæsbø. Men sådan noget, der er modnet lang tid og er ordentligt, og måske endda nede fra en slagter, som også støtter sådan lidt et håndværk i stedet for at købe sin bøf nede i Netto. Ikke? Enig. Hæft, hvor smager det godt. Hvad var din bedste oplevelse i Masterchef? Jeg tror, min bedste oplevelse i Masterchef, det var det der, jeg har været på højskolen engang. Musikhøjskole, der var helt ung, der var 18 år. Og der var det der med, at man møder en masse nye mennesker, som er i samme situation, eller i samme, man skal det samme, man har noget udvikler, noget læring og et eller andet. Og det synes jeg, noget af det fedeste, synes jeg faktisk, var at møde andre mennesker. Og man blev faktisk oprigtig, selvom det var en kamp, og altså, nu har vi jo været sådan lidt head to head to gange. Og det er faktisk ikke behageligt. Fordi at man vil faktisk helst ikke vinde over de andre. Man vil utrolig gerne videre i det der system og sådan noget. Men det er jo... Man gider det ikke på bekostning af andre. Nej, man gider nemlig ikke på bekostning af andre. Og man har faktisk ikke lyst til at vinde over nogen. Og alligevel vil man godt... Altså, man ved godt, den konkurrence selvfølgelig. Men jeg synes faktisk ikke... Det synes jeg var noget af det mest ubehagelige. Det var faktisk, at hvis man vandt noget. Fordi der... Altså... Det havde den anden jo også lyst til. Eller sådan. Og omvendt, altså... Ja... At jeg synes, noget af det fedeste, det var faktisk det der med at møde menneskerne. Og så kunne jeg rigtig godt lide det der niveau af råvarer, der var derinde. Der var bare ikke en eneste ting, der var lort, altså. Alt var bare det fedeste af det fedeste af det fedeste. Ja, men det var altså alt sammen var guldvinder. Altså, det er sådan hypotetisk set, men det var sådan alt sammen, det var det
ypperste, man kan få. Og ikke noget, som var, hvor man tænkte, sådan, at de tog det bare lige, fordi det var lidt billigere. Nej, de, altså, ikke, de havde ikke hentet noget fisk ud i Ingo med et eller andet. Det var op fra den fiskemand, som bare garanterer, at det er spritfrisk. Mm. Kød var fra de rigtige steder også, altså økologiske gårde og sådan noget, virkelig høj kvalitet. Ja. Alt var bare så høj kvalitet, og det har jeg altså ikke... For det meste dansk, at det lige kunne skaffe og sådan noget, altså det synes jeg også var fedt. Ja, og udstyret. Udstyret også fedt. Vil du tale det... Og man er i et køkken derhjemme uden udstyr, så vil jeg sige... Ja, man kan fandme komme langt i sit eget køkken med ganske lidt udstyr. Ja, det kan man. Og kærlighed, ikke? Mhm. Til det der mad. Skal vi sige farvel til det der kamera, så vi kan koncentrere om at spise det her lækre mad? Tusind tak, fordi du gad at komme og lege med i dag. Jeg synes, det er en helt fantastisk ret, det her. Det er simpelthen en ret, man aldrig nogensinde skal smide ud af kogebogen. Eller den bliver aldrig gammel. Nej, det gør den ikke. Man skal smide den ud, hvor der er billig kød og knorbanæs til, og så skal man erstatte den med den her. Og så skal man lave den hver fjerde gang i stedet for. Enig. Ja, ikke? Enig. Godt. Har du noget, du vil sige til kameraet, før at vi ligesom takker af? Et eller andet, du, der brænder i dig, eller som du skal, eller som du godt kunne tænke dig at kommunikere ud til de kæmpe masser af mennesker, der ikke følger med i det, jeg sender ud her? Jeg ville så gerne have vundet den der blender over Kenny. Det er det, jeg har at sige. Så ville det være en fed slutning på videoen, at jeg ligesom forærer dig den nu. Jeg gider ikke. Skål i computer. Skål. Er du klar?